Der venter en pokalkamp mod Greve, et hold, som jo selvfølgelig er kæmpe favoritter imod. Hvad er det for en kamp for jer? Det er en kamp, som vi skal vinde, hvis vi skal have nogen chance for at vinde pokalen, så vi går ind i den med det største alvor og stille et hold, som vi tror kan vinde matchen. I har mødt et hold fra de lavere divisioner tidligere, Roskilde. Er det noget, du kan sammenligne, eller bliver det en anden type kamp? Altså Roskilde ligger jo lidt højere i divisionshierarkiet end det Greve laver, men dette er århundredets kamp for Greve, og det er det vi må ta med oss inn, at vi skal legge den seriøsiteten og profesjonaliteten i bånd, så skal det ikke gå galt. Hvad er liksom overskriften for kampen for jer? Er det, som du selv sier, bare for en seier og komme videre, eller er det noget sånn spillemæssigt, du kan bruke den til? Det vil jo være, det er jo noen alltid muligheter for å spille seg på holdet, både i trening og kamp, for de neste kampene, sånn vil det alltid være, og så er det i en turnering vi kom til finalen i fjor, og det prøver vi på i år. Hvad betyder det, at den ligger bare 3 dage før en, kan man godt tillade sig at sige, rimelig vigtig kamp mod Midtjylland søndag? Det betyder jo, at nogen spillere hviler, men det bliver ikke sådan, at vi sætter et hold på banen, som er helt ulikt det holdet vi spilte med mod Roskilde. Vi har nogen spillere, som ikke har spillet på en stund, og de kommer i kamp, så vil vi helt sikkert også skåne nogen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.